En stålboks virker ligesom en skoæske. Når den er åben her, så er den blød. Men når den bliver lukket, låget kommer på, bliver den stiv. Det er en teknologi, som bruges meget inden for broer, men ikke så meget inden for byggeri. Søfartsmuseet i Helsingør er helt enestående. Det ligger under jordoverfladen og under havvandspejlet i den 133 meter lange tørdok i det gamle Helsingør værft. Big arkitekter har skabt den arkitektoniske vision, mens Ramboll som rådgivende ingeniør har muliggjort konstruktionerne i praksis. Broerne her er det lyse modspil til de lukkede udstillingsrum, og de indgår i rundgangen på museet. Ramboll har stået for projektering, byggeledelse og tilsyn med alt ingeniørarbejde herunder stålkonstruktioner. Broerne er transparente og syner svævende. Ideen er, at man skal opleve dokken i sin fulde helhed, både indefra og udefra. Det stiller krav til materialevalget, et materiale, der både er stærkt og stift og sammenhængende og ikke fylder for meget. Det gjorde, at broerne faktisk kun kunne udføres i stål. Hver bro danner et indendørs rum med gangbro og tag af stål og sider af glas. Men fordi der skulle være helt frit udsyn på langs af dokken, kunne vi ikke sætte gitter i siderne, som man normalt ville gøre. Derfor var det noget af en udfordring at holde tingene på plads og samtidig skabe en konstruktion med de bevægelsesmuligheder, der skal til, for at glassene ikke revner, når broen bliver belastet. Nyt og gammelt er skåret skarpt ind i hinanden, og bæringerne er samtidig gemt langt bag ved glasfacaderne. Det her er det mest kritiske sted i museets konstruktioner. Det er der, fordi der mødes to broer der og tre broer der, og der er ikke ret meget beton tilbage til at bære det. Her er resterne af den gamle dok, og det skal kunne bæres lige ned her. Vi valgte at udføre broerne som en stålkonstruktion af ca. 2.000 sammensvejste plader, der danner lukkede bokse. Stålkonstruktionerne måtte designes ved hjælp af 3D-modellering, og den særlige geometri var bestemmende for, at de blev udført som svejste bokse. Kæderne sørger for, at øvre og nedre bro følges ad, så ruderne ikke knuses eller falder ud. De får også broerne til at svinge sammen og mindsker derved bevægelserne. Resultatet er nogle virkelig stærke, men også lette broer. Faktisk danner broerne en omvendt montre, så man indefra kan se museets største udstillingsgenstand, nemlig den originale dok fra Helsingør Skibsværft. Dokken er bevaret synlig i fuld størrelse via de transparente broer. Bæringerne ses ikke, og bunden er fri. Teknologien er overført fra broer til en bygning, men her i sin helt egen udformning.